Her er nogle tips til, hvordan man i køkkenet simpelt og nemt kan mindske energiforbruget og dermed også CO2-udledningen. For at koge 3 æg er det der alt for meget vand. Og hvor er låget? Meget bedre. Man kan sagtens koge æg med blot en halv centimeter vand i bunden af gryden. Når vandet først koger, kan det snilt holdes i kog, når det skrues ned på 2, men husk nu låg. Hvis du tilbereder mad i ovnen, og den er indstillet på varmeluft, så sluk for blæseren, inden du åbner ovnen, når du undervejs vil kigge til maden. Derved undgår du, at alt varmen blæser ud. Når maden tilberedes på komfuret, så sluk for komfuret 2 til 3 minutter før maden er færdig, og brug i stedet eftervarmen. Når der laves mad i et køkken, er det vigtigt at tænke på indeklimaet. Hvis ikke at alt dampen lukkes ud, kræver det mere energi at holde rummet varmt. De fleste tænder emhætten, og det er i og for sig også godt nok. Men hvorfor ikke slukke for emhætten noget af tiden, og derved spare strøm, og så i stedet bruge 10-15 minutter på at lufte ud? Vi skal jo lufte ud hver dag alligevel for at undgå astma og allergi, og så kan det lige så godt gøres i forbindelse med madlavning, hvor vi også vil spare strøm, når vi slukker for emhætten. Skyld opvasken af i koldt vand. Varmt vand, ja selv lunken vand, får alligevel proteiner, som vi ikke kan se, til at brænde sig fast til eksempelvis tallerkener. I disse proteinlag kan bakterier leve et godt liv og måske gøre dig syg. Så tænk på klimaet og din egen sundhed. Nu skal det hele jo ikke handle om bæredygtig køkkenopførsel. Her er et par afsluttende fif til, hvordan man i almindelighed kan gebærde sig bæredygtigt. I stedet for at sidde derhjemme og kukkelure og være asocial med fjernsynet kørende og computeren tændt og en masse lys tændt i hele hytten, så sluk for det hele og tag ud og mødes med dine venner. På den måde sparer I hver især en masse strøm og dermed også CO2-udledningen. En anden god måde at mindske ens egen personlige CO2-udledning er ved at gå tidligt i seng. Jo tidligere du går i seng, jo mindre lys er jo nødvendigt i løbet af en aften, og så kan du sove med god samvittighed.